Følelsen af at være hjemme. Følelsen af at høre sammen. Den kan man ikke sætte en pris på. Det er en følelse, man ikke kan tage for givet. Følelsen af styrke og overskud forpligter. Den forpligter til, at vi løfter sammen i flok for dem, der kæmper de virkelige kampe. I FC Midtjylland og regionen er der et kæmpe overskud til at gøre noget ekstra for hinanden. Vi er stolte over at være en del af vores region. Stolte over, at vi kan samle folk, skabe glæde og tro. Her dyrker vi drømmen sammen. Vi deler glæderne og sejren. Vi deler modgangen og nederlagene. Vi rejser os sammen igen. Vi er skabt her, og vi skaber fremtiden her. Med store drømme, vilje og kærlighed. Det handler ikke om dig og mig. Det handler om os. Vi skal huske hinanden på, hvad vi har. Vi har hinanden. Vi har heden. Vi har vandet. Og vi har energi. Vi har drømmene. Drømmene må vi aldrig glemme. FCM Samfund handler om mennesker. Og det handler om at række ud og gøre en forskel for mange mennesker i vores region. I dag hjælper vi børn, unge, kvinder og mænd med socialt samvær og fælles oplevelser. Familier med færre økonomiske midler og personer uden for arbejdsmarkedet. Om 1, 2, 10 og 20 år gør vi endnu mere. Når lyset slukkes, så er vi stolte. Fordi vi hver dag tager et fælles ansvar for regionen og for hinanden. For et bedre liv. For store smil. For tro på, hvad der venter på os. Det er det, FCM Samfund handler om.